Det er fordi, de troller. Bare lad være med at capse i hvert fald. Vi skal endelig have lang game. Ej, for kniv. Lad nu være. Lang game. Fucking camper. Oh, what up? 4 kills i træk. Come on, let's go. Let's go. Oh man, jeg var lige ved at dø der. Okay, come on, Bloodthirsty, let's go. Let's do this. Jeg prøver for hjælp på B. Jeg er her. Eller, der er mange, der er her. Ej, jeg blev bare der på. Okay, ja. Jeg skal ikke være den længe. Oh man, jeg er løbet tom for skud, Jeg skal bruge et våben, dreng. Jeg skal bruge et våben. Giv mig et våben. Jeg skal have et våben. Jeg mangler det. Lad nu være med at camp de fucking mongoler. Jeg skal have scorestreaks. Er jeg ikke noget våben, mand? Nu er der en fjende i vores spawn. Det er der så ikke mere. Jeg kan ikke gå ud. Kan I ikke lige skyde ham derovre? Bad. Nej, flyt dig! Jeg kunne bare se dig prøve at komme ind for det var så shit, man. What up? Det er som om du efterlod i flæskestegen i huset. Det var sådan, flyt dig nu, mand. Jeg skal... Oh shit! Oh, what up, Wraith? What up, Wraith? What up, Tunnel? Jeg blokerede mig! Du blokerede, så er jeg døde. Oh shit! Hvad sker der? Shit's happening. It's going real! Vent da, hvad fuck? Så lad mig camp i den spawn, mand. Hvad sker der? Holy film! Du kan den. Okay, hvad skete der? Ja, jeg tror... Fuck, hvor er det sindssygt, mand. Jeg kan lige... Boom. Ej, det stak helt af der, man. Det er sindssygt, hvor var det vildt, det der. Fucking blokker mig, så jeg døde. Eller også boom, blok. Død. Igen. Lige der. Ah, shit. Run, boy, run. Kan vi ikke få noget UAV op, drenge? Er der ingen af jer, der har noget UAV? Ej, så dør jeg igen, mand. Nej. War machine. Damn. Nu må du undskylde. Ej, det er godt, Mads. Det er godt at høre, dude. Jeg er glad for, at jeg er her, dreng. Det er pissehyggeligt, mand. Let's go. Let's go. Vi flækker dem. Jeg flækker dem, mand. Hvad fanden sker der her? Ja, det. Jeg flækker ikke nogen, fordi jeg havde den her lortebane. Eller mine scorestreaks, de flækker dem. Nej, så bliver jeg taget havn. En scorefreaks, det går. Det går helt amok. Scorefreaks. Let's go, control freaks. Jeg skal altså lige have dem her op igen. Jeg skal lige have det her op igen. Det var for sindssygt, det der. Det skal jeg kunne lade sig gøre. Lad nu være med at stå og spawn camp, mand. Ja, det er for noget. Det er sådan noget Ebola-børn gør. What? Hvad? Get some hate. Så stod han selv. Hater juice, bro. Team Pro online. Okay, kom nu. Lad os lige smage dem. Nej, hvad sker der? Jeg choker bare for sindssygt nu. Det gik så vildt. Og så choker jeg bare helt vildt. Kom nu. Nej, hvad, mand? Come on. Hey, bitch. Nej. Jeg mangler. Oh yeah, let's do this shit. Kom så. Nej, hvad? Helt ærligt. Hvad er chancen? Dårlig timing, man. Lad nu være med at stå camp for helvede. Det var da dig, der stod inde i hjørnet. Jeg skulle ligesom selv sætte min lightning strike op, jo. Nå, ja, men. Nej. God damn, det var sindssygt rundt, det der, mand. What? Se, det er mig. Eller, det var mig. Jamen, du er dygtig, hva'? Så taber du mig.
Fedt. Står der 33 fucking tanken. Hvad er det sygt? Okay. Jeg stå imod den. Skal lige se hvad? Skal lige se hvad? Nå, okay. Jeg står bare som den næste hand. Og så Free Fire. Med kabin. Nej, come on, man. Jeg sad lige helt ned i zone, og så dør jeg bare. Fuck det. Boom, Mathias. Okay, jeg har en lille... Okay, Kuda, det var lort i den her bane. Det er win. Hvad laver du der? Okay, let's go. Hvorfor er der ikke nogen, der dræber mig? Fucking good. Jeg kan Ej, okay. hurtigt op, menneske. Står Kom lige nu. en bil med en fucking lille robot. Ej, så kommer der. Det er sådan, Mathias. I got you. Så står der så... Kom nu, sådan der. I'm moving forward. Gå nu væk, man. Hvorfor står han der i vejen? Sådan der. Okay, fucking kom ud. Okay, vi kan tage se nu. Der kan ikke komme ud. Du kan ikke komme ud. Ikke komme væk. Kom nu væk, man. Okay, jeg får nogen, der Nej! tager til, fordi jeg står her og keder mig. Okay, nu tager vi os lige sammen her. Eller nu skal jeg lige tage mig sammen. Jeg har bare totalt choke. Jeg har slet ikke fået nogen kills siden første runde. Hvad sker der? Choke. Sådan der, kom så. Let's go, let's do this. Nu kører vi. Mange stadigvæk. Står bare her og kæmper for det. Yes, jeg fik fast nice, man. Endelig unlocked. Fucking nice, man. Jeg skal lige med her. Kan vi godt ødelægge sådan en lorte-counter eller hvad? Oh man. Lad nu være, mand, og lad mig ødelægge det lort. Okay, der er ikke mere lort. Boom, I'm dead. Hvor er vi henne? Hvad foregår der? Jeg der? ved ikke, hvor vi er henne. Hvad sker der? Hvad har vi lavet, man? Kan jeg bare se? Jeg er med. Let's do it. Jeg tror, jeg skulle lige til at fucking... Hvem har fået hater nu? Eller hvem har fået Wraith? Ej. Det er min, den der. Den der. Tum kill. Nej, what? Seriøst, jeg skal altså lige have nogle Sith kills nu. Så jeg kan få... Nej, man. Hvad nu? Emo for helvede. Hvad, man? Så blev vi bare begge to dræbt. Totalt latterligt. Jeg skulle lige have de Sith kills der. Jeg mangler 1 eller sådan noget, så vil jeg få forklaret en hero challenge mere, man. Okay, skal vi presse frem, eller? Det er orden, Mads. Ja, jeg streamer i morgen aften. Ikke i morgen eftermiddag, men i morgen aften formentlig. Men så godt, dude. Tak fordi du kigger med. Du må have en super aften. Godnat, man. Godnat, man. Ny quote. Good in face. Lad nu være. Lad os lige kappe af. Det var sygt nok, det der han ikke fik os. Ja. Nej, hvem fuck bruger shotgun i Nuketown? Så er man da fandme nu. Vi kan... Nej, men det er min. Det er min. Det er fucking min. Ja, tag den. Bum. Det siger bum. Men nej, det gør det ikke. Det var en XD CDHD bøs. Det er jo lige meget, mand. Det er lort. Nej, what? Jeg har hentet en bil. Hvad fuck var det der? Det var ham, der skulle... Endnu en HCXD. Shit, stop. Kom med Kabedo, kan jeg godt love dig for. Wow.
Good, nice. Synes hvem bruger shotgun i sådan en bane? Nej, var det noget andet. Men ja, jeg streamer ellers hver dag også, så hvis du bare follower og så trykker for announcement, så ej, fuck! Ja, det går ikke. Okay, ved du hvad? Hvis I vil have shotgun, ikke også, så skal I fandme. Man. Ej, det er piskoldt det her. Jeg skal lukke mit vindue. Prøv at jeg har choket så sygt, jeg fik... Hvad var jeg på? 33 kills i round 1, ikke? Jeg har fået 13 kills i round 2. Hvor er det dog nederen, altså? Ej. Hvorfor er der ikke noget? Hvorfor viser den ikke, hvad jeg hører musik? Fucking shotgun, man! Kom bare så godt af det, Simon. Ikke fløjte. Undskyld, jeg glemmer det. No. Og det var sådan nej. Yeah. Dance skills. Jo, men lidt. Hvor mange er vi egentlig på nu? Vi er det samme, tror jeg. Hvad sker der, mand? Prøv at se ham der gaming, mand. Han har så mange viewers, fordi han har sådan en eller anden kost på. Gay. Jo, men de burde jo være her. De skal være her. Og det samme sætning, ikke? Hård. Han er en... Det er fordi han er en hård. Hold. Jeg er hård, mand. Fuck. Jeg går ind og skriver til dem alle sammen. Ej, det var med det. Du skal ikke gøre det. Hvorfor gør det? Hvorfor gør det? Bare gå ind og skrive, hvis I vil se god gameplay, så kom ind på Immortan. Han choker anden rundt every time. Hvad skal du ikke spille noget? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Eller skal vi bare... Ej, det var nok den dårlige side. Så klarer du det nogensinde at få ud. Ej, tag lige, du vote classified, classified. Vi nåede det lige, man. Nej, det går op længe. Det var mega nice. Ej, det er så nice. Jeg skal også lige se, fik jeg... Nej, jeg fik den ikke, mand. Ja, lige skrevet, skal du ikke spille noget? Vi tænker over det. Okay, lad os lige køre. Vi kører lige en Carback. Det vil godt lige nå. Kom så. Nu er det nye åben der. Kan godt. Ja, quick draw KGB, mand. Jeg har næsten alle KGB nu til K44. Fuck, hvor vigtigt, mand. Jeg mangler en nu, så er jeg færdig med. Så har jeg alle legendary attachments til K44. Det er med sygt der. Din fuckboy. Din fuckboy. You are. Ej, jeg kommer ned igen. Hold kæft, en lortestream her har også, mand. Han laver ikke noget. Så der viser sådan en baggrund. Her! Hey Luke, velkommen til det. Godt at se dig herinde, mand. Vi kører godt det. Ikke fløj. Jeg glemmer det. Jeg giver dig snart minus points. Jeg tror, jeg begynder at tage points fra dig, hver gang du fløjter. Ved du hvad, jeg har ikke... Jeg har kun... Jeg har kun 20 point. Ja, men de 20 point kan hurtigt blive til noget. Nej, jeg vandt lige gang. Det går nok. Ja, okay. Hvad sker der for rage? Eller ADHD, eller hvad man kan sige. Nej, kom on. What? Giv mig lige de her kills, man. Altså, vi kan ikke bare stå hernede og campe dem så voldsomt. Så får vi dem sgu ikke, så smålet de ikke noget. Så dræb dem dog! Hvad er det for et hold, vi ellers har? Goddag. Ej, hvad er det der? Get wrecked, son. Ja! Nej! Fuck! Ja, okay, slap af. Det er det flere, hvis man shit.
Det er fucking bold. Nej, så kommer han ned på vores spawn. Fucking shit. Ja, prøv at Ej, jeg det var rød min. derinde med den. Ja, jeg ved det godt. For fucking, det var jeg. Det er nu værd at skyde mig bagfra for helvede. Skyd for bare headshot på ham. Sådan der, kom nu. 600 points, let's go. Det kan ikke være så svært. Ja, det kan jeg. Det kan jeg. Kom nu, jeg skal lige have den der scorestreak igen. Det var simpelthen så fucking hjernedødt. Ja, boom! Vi scorede. Åh, shit. Måden, vi skal snart dræbe. Hvor er de henne? Nej, de sidder nede i vores Det er kamera. flanker, mand! Det er ninjaer, vil jeg sige. De ninja, der snakker om de. Nej. Ind på banen. Det er... Okay, kom op. De har skiftet spawn. Ja, man, sådan der. Streaks. Det er min! Fuck! Nej, jeg satte Raven helt fucked. Jeg kom til at placere den uden for banen, mand. Det er godt. Hvad laver jeg? Ikke scoret, så må jeg bruge den. Nej, jeg brugte alle mine scorestreaks der. Jeg brugte alle sammen. Ej, hvor er det rip. Rest in peace, score streaks. Men står ham der ikke lige bare? Hvor sådan... Seriøst?